For cirka et år siden, der fik jeg en tipi, og den har stået lidt stille. Vi har ikke fået den op i hvert fald, fordi at vi mangler nogle granrafter. Og jeg har været sådan lidt ude på nettet og prøve at undersøge, hvad sådan noget koster og så videre. Og det er faktisk rigtig svært at få fat i, hvis man ikke vil betale en formue for det. Og det vil jeg faktisk ikke. Og jeg synes også, at det der med, at man ligger og bestiller det for eksempel 200 km herfra, og så skal lade det fragte og sådan noget. Der er sgu også noget etisk i det, synes jeg. Men jeg har så fået kontakt til den lokale skovfrod, og han har ligesom skulle vurdere, og jeg har ligesom skulle prøve at forklare lidt, hvorfor jeg synes, at han skulle sælge noget til mig. Men det har så sådan endt i, at han faktisk har sagt, ved du Jan, hvis du passer på miljøet og så videre, så kan du gå over og tage de rafter, du nogle gange skal bruge. Så det er jo evigt taknemmelig overfor. Så, men I kan følge med. Og så vil jeg lige sige, hvad jeg bruger værktøj. Jeg bruger bare sådan en ganske almindelig sav til det. Og så det her, det er jo ikke sådan noget æstetisk pænt eller noget som helst, som skal være. Men en lille håndøks til at lige tage de værste grene med, når jeg så fælder tingene. Så, men hvordan selve proceduren foregår, det kan I følge med i her. Den her, den kan I se, hvordan den er ikke skadet. Men den står faktisk rimelig skævt, så inden længe, så vil den højst sandsynligt gå ud eller falde af sig selv. Så den her nupper jeg. Simba. Men du kan også se, at den er faktisk rådden her i bunden. Men det kan være, at vi kan redde den lidt alligevel ved at skære lidt i den. Vi kigger på det. Og I kan se der frem for her. Så det over højre skulder. Jeg giver vi lidt tilbage til naturen. Hele tiden sørge for, at benene er på hver sin side af stammen. Jeg bruger den her Fischer lille økse her til at hugge alle de her grene af. Og jeg starter altid op fra toppen af eller midten på, og så går jeg nedad. Og det er noget med, at hvis man gør, hvis I her for eksempel, sådan her. Grunden til, hvorfor jeg kører op her, der kan I måske bedre se det. Sådan der. Så tager man den, så har man modstand på grenen, som man tager med. Frem for, at hvis man gør sådan her, så har den en tendens til at smutte øksen opad. Så hvis man arbejder så fra toppen af og ned mod og ned af stammen, så får man det. Så arbejder man med naturen og ikke mod naturen. Og så er det også noget at gøre med selvfølgelig. Det er en meget kort økse, og det er simpelthen på grund af, at jeg har valgt den her, fordi nemhedens skyld og så videre. Men så arbejder jeg selvfølgelig med benene på hver sin side.